Her har vi en ovn til dig, som lejende let har lyst til at lave den bedste mad til din familie. Ovnen er til dig, som ønsker høj kvalitet, let betjening og uanede muligheder. Når vi ser på fronten, er det en glas og rustfrit stål. Øverst op er der et stort betjeningspanel. Når ovnen er slukket, så vises der tid, og når den er tændt, så træder betjeningen frem. Åbner vi op ind til ovnen, så ser vi, at den har en kapacitet af 76 liter. Ovnen har det, der hedder pyrolyse, og du kan starte pyrolysen både med rest og riller og rengøre ovnen derigennem ved høj temperatur. Derudover så har den plader, som er emaljeret, og det vil sige, at de har en meget bedre overflade, der er nem at rengøre og nem at tage kager og så videre ud af. Derudover så har ovnen mulighed for stegetermometer. Du bare putter ind her i siden, og så stikker du den ned i stegen, eller hvad du nu har du skal følge med i. Derudover så har ovnen også ægte varm luft, og det vil sige, at du kan benytte hele ovnsrummet og lave flere ting på samme tid. Der er også et indsugningsrør her til, når du benytter klimaprogram. Så det du gør, det er, at du tager et glas eller en kande med vand og sætter op her, så suger ovnen vandet ind og bruger det til damp ud i ovnen og giver en ekstra sprød skorpe ved brød og lignende ovnen har den øh, en, en rigtig god energiklasse, det er A+. Derudover så har den AirClean katalysator, og det vil sige at øh, madlugt og, øh, og fedtaflejringer reduceres betydeligt i ovnen her. Den har også den lækre detalje, at øh, den slukker af sig selv efter endt program, og derved så bruger den den sidste restvarme til at give en ekstra sprød skorpe. Betjeningen er via display og touch her i siden. Ovnen kan gå fra 30 til 300 grader og den har 100 automatikprogrammer. Ovnen og har også specialprogrammer for eksempel hævning og så videre, af tørret frugt, tøning, opvarmning, opvarmning af service og så videre. Det er også muligt at gemme dine egne programmer. Du kan gemme op til 20 programmer. Gem de indstillinger, du bruger mest. Hvis det er at bage eller det er at stege, så gå ind og indstille det, og så gem det. Derudover så har ovnen også klimaprogram til madlavning med dampskud. Det giver en optimal tilberedning af mange madvarer. For eksempel brød får en ekstra sprød skorpe, og stege tør ikke ud på overfladen. Derudover så er det muligt at bare tænde lyset ind i ovnen, eller du kan også indstille et minutur, hvis du går fra ovnen og lige kommer tilbage til den igen. Ovnen har standardmål for en indbygningsovn, men tjek lige hjemme hos dig og tjek i specifikationerne inden du køber ovnen Så er du er sikker på, at den passer ind, hvor du har tænkt, at den skulle være Ellers er der ikke andet at sige, end hvis du har brug for en ovn, der har en rigtig høj kvalitet Et godt produkt med enkelt og stilig design En ovn, der kan alle de ting, du drømmer om og har uanede mængder af muligheder i betjeningspanelet og hvor du kan glæde andre, din familie og lignende, så er det muligvis den her du skal kigge efter. Har du nogle spørgsmål til produktet, så er du velkommen til at kontakte os.